Delivery! Film mig. Jeg kan ikke huske, hvad knap det er, mand. T. Ja. Whoopie, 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 whoopie. Instruktioner. Jeg vil gerne give dig nogle instruktioner til, hvordan man laver en ordentlig... Jeg kan heller ikke huske, hvad det hedder. Men den her, den er meget god. Og lad os hoppe ind i noget uhyggeligt lige om lidt. Wow. Cool. Jeg har været her før. Så er vi her. Woohoo! That boy got deep fucking in that void! Tag den dog. Du er næsten! Okay, så Nico hopper ned. Og jeg har beviser. Men hvis jeg Nico kan se. Se, der han er dernede. Okay, det var tilfældet. Og Magnus er tilbage op. Back. Det er den der cage. Jeg vil sige, den motherfucker before. Jeg er væk. Jeg føler, den kommer til dig. Nå. Nej, den kommer til dig igen. Bye bye.